Hallo gamer, og velkommen til Nikolaj Teori. Showet, hvor man godt kunne spise lidt flere. Ved I også, at man godt kunne spise lidt flere? Det er jo Nikolaj Pingvin, debuteret i 2010 og har ramt millioner af glade børn. Under hjælp! Spillet er simpelt nok på overfladen. Nå over til den ende af ål for at få fat i pandekærne, og så prøv igen. Men hvad du ikke vidste var, at vores fælles ven Nikolaj har kontakter til Pusher Street og er dybt afhængig af tryllestøv. Ja, kære internet, Nikolaj Pingvin er afhængig af coke, og jeg har adskillige beviser om hvorfor. Så læg dig dårligt tilbage, og hør slet ikke efter. Vi alle ved, at pandekærne ligner pandekager, men hvad er der med den røde plet på toppen? Hvis vi zoomer ind, kan vi se, at der står nogle mystiske tal, og ved at sætte dem sammen får vi 21. Lyder tilfældigt, men nej, 21 er faktisk kiloprisen for kokain lige nu. Et andet bevis er, at det røde syltetøj faktisk er syltetøj, et sår, hvor Nikolaj stukker pandekærne ned for at tilfredsstille hans misbrug. Pandekager er et ordspil, for hvis vi oversætter pandekager med syltetøj til svensk og roterer teksten 90 grader, får vi også fordi at Nikolaj, der er i fuld gang med at tømme et bjerg af mel. Ligheden er skræmmende, men beviserne er der. Men vent lige et sekund, hvad med træstammerne og krokodillen og flodhesten, tænker du nok? Jo, kan jeg se, det er jo selvfølgelig Nikolajs dæmoner, han springer over. Flodhesten er højst sandsynligt et metafor for hans kone, og derfor kan han kun tåle at være sammen med en et par sekunder ad gangen, for han falder ud af vandet og drukner. Krokodilen er selvfølgelig et symbol for politiet, som har fået fat i ham. Hvorfor ellers ville det være en krokodil? Tænk over det. Det er jo politimængens yndlingsfodtøj. Især når de er ude at stoppe tyveriet og smugleri. Træstammerne er jo selvfølgelig kaldt på den populære danske kage, mens floder repræsenterer Københavns Havn, som er det eneste, der stopper Nikolaj til at nå Christiania. Spillet er en endeløs fortælling om en pingvinnød, der ikke kan hjælpe eller få hjælp af andre. Så inden du skiller den nye tanke, skal du bare vide, at du har alle de år beskyttet en blodig narkoman, der ikke tænker på andet end sig selv. Tak for at se medkaldelse, og husk at tillægge vores nyhedsbrev for nye teorier hver halve år til M3. Men hey, det er bare en teori. En Nikolaj-teori. Og tak for at se med.